Jeg har ikke lige mit logo på mig, så vi laver lige noget alternativt der. Så det. Hej dag og velkommen til. Mit navn er Brian. Du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Yes. Hej. Klokken den er... Det er i hvert fald lørdag. Fredag. Lørdag. Klokken den er 8.45. Eller 45 minutter over 12. Og jeg er på vej ud af døren. Hvorfor er det? Jo, det er simpelthen fordi, jeg skal ud og køre bus. Så jeg tænkte, jeg prøver lige at tage med. Se om vi kan op det vlogging der. Jeg kan ikke love noget, for der kommer mennesker. Men det er fra nu til klokken 17.30 en gang i morgen, og så er jeg på vej hjem af. Afsted med os. Woohoo! Fæ, noget. Så jeg lige kommet over på firmaet og henter værkstedsvognen, fordi at, jeg har ikke... kørekort til taxa, så derfor så kan jeg ikke engang tage en taxa, hvis det var, vi havde sådan en til at holde. Og det har vi så heller ikke, fordi den arbejder også. Klokken er så blevet 1.21. Og hvorfor er den det? Jo, det var fordi, der var lige en kollega, jeg mødte her. Og så skulle jeg også lige hjem og hente min madpakke, det står så der nu. Og det var lidt træls, at jeg skal frem og tilbage. Men jeg har stadigvæk en time at give af, så det er rigeligt. Og så er det bare nedad mod Randers C, afkørsel 40. Yes, er stille stemme mig. Klokken den er lidt i to, og jeg er der, hvor jeg skal være. Så nu får jeg lige noget tid til at sidde og studere nogle papirer, jeg fik af Überfyrsten. Noget omkring en ny app, vi skal bruge til det her formål. Så det vil jeg lige sætte mig til at læse lidt nærmere i og vente på ham. Han kommer først om en halv time eller sådan noget andet. Så skal vi overtage hans køretøj. Og ja, bliver det det. Nå, lille opdatering undervejs. Jeg har mange timer, hvor jeg bare skal se her og tulle det ud af. Så det gør vi lige, når jeg kommer der til. Men nu skal vi lige have ham til at komme, hvordan han kommer fra. Han har kørt togbus, og det var lige her, jeg skulle overtage. Så det gør jeg. Det er togbus, vi skulle køre, det ved jeg egentlig ikke, om jeg har sagt. Men nu har jeg sagt det. Togbus. Yes, det skal vi køre. Jeg håber ikke, det går ligesom sidste gang, for sidste gang, der gik det galt ned ved Vejle. Jeg endte med at komme time bagefter i tid. Jeg var træt af mig selv der. Men nøj, hvor fik jeg nogle fede udsigter. Ah, det var vanvittigt, mand. Det var fedt. Det var faktisk rigtig, rigtig flot udsigt. Det var næste fordel, der var ved at gøre, fordi jeg husker det stadigvæk, som var det i går. Og jeg bliver ikke rigtig drillet med det, og hurra for det, fordi det tror jeg nok også, det har taget lidt hårdere på mig, end jeg egentlig har regnet med. Fordi det er simpelthen så irriterende. Du har en opgave, du skal, og folk, der sidder 50, 56 mennesker bag dig, og de har alle sammen deres mening omkring, hvordan du kører. I stedet for at slå en GPS til, så har jeg fået en rutebeskrivelse, og jeg har siddet og kigget på kort, og jeg har siddet og forsøgt at notere mig, at det skulle være rimelig lige til. Af en eller anden årsag, så tabte jeg det undervejs. Og så begyndte presset bare at stige på mig. Men vi klarede den. Vi kom frem til stationen. Der var bare nogen, der desværre kom for sent til deres næste tog. Og det er sådan noget, det duer ikke. Men DSB er forberedt på det, fordi altså, der vil være omstændigheder, der gør, at folk ikke når deres tog, og der ikke når deres omskift. Så der kommer nok en ekstra regning af en eller anden art. Nå, jeg må nok hellere få lidt kigge lidt på de papirer der, mens jeg sidder her og venter på chefen. Og det er ikke chefen. Det er firmaets chef. Det er bossen. Det er det, jeg skal holde mig til at kalde ham. Han her bossen. Det er bossen. Boss. Boss Lightyear. Nej. Okay. Han kører godt nok meget hæftigt stærkt, når han har et køretøj. Den kører med en 100. Men det er også hans køretøj, mener han. Så han er privilegeret og har ret til det. Nu lå jeg tullet med 100 for at spare noget brændstof. Vi har nogle voldsomme priser lige i øjeblikket. Og jeg ved med, at han sparker op på alt, hvad den kan trække, når han skal hjem. For han skal hjem og sove. Så det er stejst lille væsen, han skal hjem og sove. Han er ikke særlig høj. Han er virkelig sådan en lille bitte af en. Og han er lige så galt, som han er høj. Godt, ja. Yes, yes. Ja. Jeg har en lektielæsning. Så har jeg fået sat, tingene op til mig. Nu skal jeg lige se. Det har jeg så ikke alligevel, fordi radioen den kørte ud af. Jeg har lige stadigvæk nogle små ting, jeg skal have gjort, så som at finde en GPS. Det har jeg ikke noget, og jeg er kommet over at sidde i den store bus, som du nok kan se. Så den ser sådan her ud. Der er masser af fine knapper. Jeg fik lige sendt bossen godt afsted. Nu mangler jeg bare lige at få fundet, inden jeg bliver alt for sent på den. Det er det, der er forfærdeligt med det her. Man skal passe på, og man skal være i god tid, og man skal dit, og man skal datten, og det er man aldrig. Så jeg må nok hellere selv komme afsted. Så er jeg tilbage i Langå.
Hvorfor siger jeg det? Det er fordi, jeg skulle ikke have været tilbage i Langå. Jeg skulle have kørt fra Randers. Der hvor jeg fik bussen, der skulle jeg køre direkte til Aarhus. Det gjorde jeg ikke. Jeg kørte til Langå, fordi det sagde skiltet jo herovre. Og jeg spurgte ham, hvad vej skulle vi og så videre. Så ja, jeg skulle have været kørt direkte til Aarhus, for at så køre Hedensted, eller Hedensted og så Langå. Det gjorde jeg ikke. Så nu er det pølse. Nu kører vi fra Langå til Aarhus, og det gør jeg så om halvanden time eller sådan noget. Så der er lige noget tid, så spørgsmålet om jeg skulle lægge mig ned og få en powernap. For aldrig træt. Jeg er ikke vant til at være oppe på det her tidspunkt. Så vi landede ind i Aarhus. Jeg kom med tom bus, så jeg havde ikke noget, jeg skulle læse af. Holder nu pause hen bagved. Og få heldig, altså heldig at få en plads lige bag ham der. Så der er plads til de andre, de kan køre derude. Randers er en direkte tur, så den skal være forrest. Den prioriterer mig først. Og så kommer jeg, fordi jeg skal til Langå, og så tager vi den efterfølgende. Så jeg skal bare lige have Randers ind, og så kan jeg, det bliver selvfølgelig godt, skal jeg afsted om cirka en halv times penge. En times penge? Damn! Eller noget. Men vi skal være et kvarter før afgangstiden. Så det bliver bare fint. Så der er ikke rigtig noget at lave. Jeg sætter mig ned, og så slapper lidt. Nej, jeg gider ikke sidde ned, fordi jeg faktisk kun i måsen at sidde ned så meget. Så jeg tror lige, jeg vil trisse ind og se, om jeg kan finde en WC, som ikke er et betalings-WC. Okay. Sådan, så er jeg tilbage i Langå. Har været inde ved Aarhus. Der havde jeg kun en kvarter til 20 minutter, til jeg skulle køre igen. Så der fik jeg lige strukket mine ben i stedet for det trængte jeg da godt nok lige til. Det her sæde her, det er ikke super godt for min numskamme, ikke? Ligesom om jeg får ondt i halebenet halvvejs. Så jeg ved ikke lige, hvad den jeg skal gøre for at få det til at blive bedre eller gode eller godt. For det er det ikke lige nu. Nej, det er ikke den der. Jeg kan ikke huske det. Det er ikke så tit, jeg bruger sådan nogle sæder her. Så nu lukker bare luft ud. Hvad skal det til for? Og hvis jeg så gerne vil have sædet opad, hvad skal jeg så gøre? Skal jeg så lidt måsen? Jeg ved det ikke. Nej. Nu kommer jeg helt i bunden. Kommer helt herned. Det har jeg ikke lyst til. Nå, så kommer det op. Har jeg sådan nogle sæde her? Det er meget nemmere med det der sprintersæde, som jeg har derhjemme. Fordi det er bare lige en knap, så... Når man har fjeder i sædet, og det har jeg ikke. Så når man har det, så er det fint. Fordi så kan man bare lige justere på en knap. Nå, jeg skal til at tage kunder ind, kan jeg sådan set. Så vil jeg lige sætte jer op der i forruden. Så vil vi se, om vi kan få en tur ud i det her. Woohoo! Så er vi tilbage i det, der hedder Langå. Altså, jeg har egentlig glemt at sige noget, eller det ved jeg ikke, om jeg skulle have sagt som noget af det første. Interessant. Nej, der er ikke ret mange busses, som jeg kender til, som gør det. Og det er, at sædet vibrerer. Når du rammer en stribe, så er den side i den side af bussen, den side i den side af bussen, så vibrerer de, så ved du, at du kører på striberne. Jeg havde spurgt mig, det er smart. Så er fri for fordi det der dut, som jeg får, når jeg kører rundt i sprinteren. Hvilket er ret træls, synes jeg. Det vil jeg bare lige sige. Jeg tror lige, jeg vil prøve at se, om jeg kan nå at få noget at spise, noget at drikke, inden jeg kører ind til Aarhus. Så skal jeg lige pakke tingene sammen, og så er jeg kørt. Grunden til, at jeg er ved at rydde op, er simpelthen fordi, at når jeg kommer ind til Aarhus igen, så bliver jeg skiftet. Altså, så bliver jeg skiftet chauffør.
Der kommer en chauffør og skal køre 17.35 ind fra Aarhus af. Og den tur, jeg kører nu her, herudefra, passer med, at jeg er inde 20.25. Så skal vi skifte chauffør, og så bliver det bare fint. Og så er det hans tur, og så er det for mig hjemme, og så har jeg weekend. Hvad er der nu tilbage? Det er jo lørdag klokken... Hvornår lander jeg? Jeg lander nok hjemme klokken 6:45, tænker jeg. Så er det weekend om aftenen, søndag, så er det bare arbejde igen mandag. Men så passer køre-hviletiderne, så er alt som det skal være, løber. Ja, jeg røgner over i firmabilen, og bussen den holder derover. Det er den fineste fine. Den får Mike så, han er min afløser i dag. Og så er vi ellers mod nord. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal sige. Altså, det har været en fin vagt. Der har ikke rigtig været noget bøvl. Det er faktisk gået smertefrit hele vejen igennem. Så nu er vi hjemme. Okay. Nu skal jeg lige slukke musikken. Jeg vil bare sige, sådan så det ikke ud i nat, da jeg kørte hjemmefra her fra pladsen af. Jeg er endelig på pladsen. Har forladt Aarhus, og skal nu over i privat bil, og så vil jeg køre hjem af. Og så tror jeg faktisk, det var det for i dag, fordi nu skal jeg bare hjem og koble af og have hovedet på plads. For det er selvfølgelig en udfordrende ting at køre noget andet end det, du er vant til. Og når du gør det, så tænker du ekstra meget og bruger hovedet på en anden måde, end det du er vant til. Og det sjove af det hele er, at jeg fanger mig selv i at sidde og gribe efter gearstangen og træde på koblingen, når jeg kommer op mod sving og rundkørsler og sådan noget forskelligt noget, hvor jeg plejer at skal gear ned. Så det var sådan set lidt sjovt på en eller anden façon, at man har den vane indlagt i sig, når man sidder der og holder i rattet og sidder og tænker sine egne tanker og kigger på verden omkring en. Og når man så begynder at træde på bremsen, så begynder man at træde efter koblingen, hvor koblingen hen, hvor gearstangen hen, fordi de to ting, dem famler man efter på samme tid. Det lykkedes så ikke at finde dem, da de ikke er til stede, da det var en automatgear dingenot. Men jeg kan så også sige, at jeg har problemer med at huske at trække håndbremsen, og jeg har problemer med at huske, at døren, det skal åbnes og lukkes, og hvordan nøgle og alt sådan noget. Jeg synes, altså, det er en sindssygt lækker bus at køre i. Den er mega langsom i optrækket, men nøj, hvor den kører lækker. Den kører stille og roligt og flydende, og den er altså ikke, det er ikke et dumt køretøj, det er det ikke. Den er meget komfortabel for de mennesker, der nu er med ombord. Nu vil jeg hjem og gøre mig klar til mandag. Jeg har noget vasketøj, der skal ordne. Jeg har noget afslapning, der skal passes. Og den her bil her, den kører overhovedet ikke optimalt, som jeg overhovedet ikke. Og det er en værkstedsbil. Jeg har den der smule hjemad. Yes. Sådan, jeg kom hjem. Jeg har sat vaskemaskinen i gang. Ikke fordi det har noget spændende info til dig, men det har jeg gjort. Så jeg lige været hjemme lidt og fået skiftet tøj. Åh, dejligt afslappende. Fe. Som du nok lader mærke til. Og hvis du ikke lader mærke til det, så viste jeg uret over i køretøjet over på værkstedet. Over på gårdspladsen, over på firmaet. Der viste jeg uret. Og den fortalte, hvad klokken den var. Men det lavede du nok ikke mærke til. Det ved jeg ikke, om der er nogen, der lavede mærke til. Jeg ved heller ikke, om det er rigtigt, eller om det bare er noget, jeg står og siger, bare for at få venner. Men pointen er, at jeg var hjemme, som jeg sagde, da jeg lukkede den tidligere i dag, hvor vi stod nede i bussen. Der er 19.30. Og 19.35 forlod pladsen derover. Så det er altså ikke helt ved siden af. Klokken er nu 19.38. What? Nej, jeg sagde ikke 19.30, jeg sagde 18.30, jeg vil hjemme 6:30. Ja, og det siger så, det er en time og 8 minutter siden, at jeg kom hjem. Eller noget, eller kørt derovre, så har jeg nået noget ting at sige, og jeg har også fået tømt lidt, og jeg har sat den der i gang, og jeg har... Så nu må jeg hellere få lukket den her video, for det var sådan set det, der var meningen med det her. Det var sådan set ikke at stå og snakke om alt muligt ingenting. Det var sådan set at få lukket videoen, så du kan komme videre i dit liv og se en anden video af mine. Den liker jo lige ind på Facebook, du ved nok. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Og så starter og slutter, hvor vi starter, ikke? Godt. Moin! Hvad siger du? Det er helt galt. Sådan der.